Ja, det var, når en vers af den moderne vægter sang, som skildrer nattens gerning. Men det er ikke det, vi nu skal feste os ved. Nu skal vi feste og fejre en stor fødselsdag i alle vægter hjem, sammen med familien, fordi virksomheden i dag er 50 år gammel. Selvom vi er adskilte, ville vi så gerne, at vi alle på samme tid kunne mødes i en fælles feststemning. Men det er jo umuligt at hente til tjenesten at samle alle vores medarbejdere på et sted. Og da vægterens gerning jo medfører, at familien så ofte må give afkald, vil vi i hvert fald for en gang skyld samles til noget særpræget familiefest. Samtidig vil vi gerne bringe en hyldest til de hjem, der er baggrunden for vores gerning. Personligt ønsker jeg, at vægterne og deres hjem altid må være beskyttet af den evige morgenstjerne. Så taler selskabets formand højt for sig for at se alt andet. 50 år er forløbende, siden den første begyndelse gjordes til den virksomhed, som i dag fejrer et halvt århundredes bestående. I de første 25 år skabtes de solide fundamenter, på hvilke virksomheden opbygges. I de sidste 25 år rejstes den overbygning, som er kendt over hele landet. I de forløbende 50-20 år er vores virksomhed blevet en samfundsinstitution, der ikke kan undværes. Den sikkerhedstjeneste, som vi under forskellige former yder, er blevet et nødvendigt led i samfundets bestræbelser for at værne om bestående værdier. Når vi i dag fejrer de første 50-20 år af vores virksomhedsbestående, kan vi gøre det i bevidstheden om, at den gerning, som selskabets medarbejdere, ofte under meget vanskelige forhold, har øvet gennem de mange år, er udført på en måde, som vi har lov til at føle en vis stolthed over. Men samtidig må vi gøre os klart, at vi fortsat må arbejde på videre at udvikle den tjeneste, vi yder. På ledelsens vegne bringer jeg en varm tak til alle dem, der i de 50 år har været med til at bygge virksomheden op, til alle vores medarbejdere, indendørs og udendørs, nuværende og tidligere. Jeg føjer dertil mine bedste ønsker for fremtiden. Jeg tror, at vi har lov til at sige, at fremtiden hører os til, når vi blot udfører vort arbejde med den særlige samvittighedsfuldhed, som vores ansvarsfulde gerning kræver. Hvis I ikke allerede har fundet i pakken Knud Brun Rasmussens lille sang, han har skrevet til festen, så synes jeg, at I skal finde den frem. Og så synger vi alle med, når foranværende vægter, operasanger Vidi Andersen synger for. Når solen er fred og vender, så er langsomt mod vest og ned. Alverden sin gerning ender, og ønsker sig aftens vind. Der går fra sit trygge leje, i mørket den vendige blæst. På Ydebeje skal voldsmand nu være gæld. Nu ligger Bamur og døver værdier i lukkede gård. Men nåde kan ikke føre, for mægtigste mur er dog død. Spejder derude, og fingre vil dog høre slå. Han ser ved den tynde bude, den rigdom man let kan nå. Fra vælder til dem derhjemme, en væg om og våger. Oh!
der gik vi og vi fred. Og bliver en mand forandret, forvandling vil bare fed. Og så til slut, god fornøjelse i aften alle sammen.